til en fremragelse for vores LA1. Der skal vi se Louise Sten Hansen og Michaela Mejlgaard Jensen. Vi venter lige et øjeblik med vores præmierækkelse her på vores LA1, da Louise Sten Hansen sidder på hesten og skal ind på banen lige her om lidt. Så vi venter lige til hun har reddet. Rytterne, vi har på vores bane 2 i vores 4-års unghestechampionat er medstævne nummer 157, Anne-Sophie Damgaard Jensen. Hun rider på den brune hoppe Cruella. Den er efter Solos Lantinus. Den er opdrettet af Helle Vibe. Ligeledes har vi stævne nummer 237. Det er Lotte Juf Strauch. Hun rider på den brune hoppe Viola. Den er efter Blue Horse Romanov. Den er opdrettet af Belgien. Diokros. Holdet vi skulle have klar til vores bane 2, 4-års unghestechampionat, var hold nummer 11, Tanja Rusovik, Anja Jeppesen og Ditte Gilkær. På bane 1 er vi i gang med vores LA3, sponsoreret af Dansk Revision. På banen har vi start nummer 3, Marianne Christensen. Hun rider på hesten Kiline Killemark. Rytteren, der holder sig klar, er start nummer 4, Louise Sten Hansen. Og vi er som sagt her i vores LA3 små 8 minutter bagefter vores tidsplan. Vi er altså cirka 8 minutter forsinket efter vores tidsplan i vores LA3. På bane 1 siger vi tak til start nummer 3, Marianne Christensen. Start nummer 4, Louise Sten Hansen. Skal være på banen. Start nummer 5, Mia Opvart Jensen holder klar. Det er heller ikke det værste, man kan fortælle mig. Spændende jo. Jeg har sådan en fin ring, der den er så fin stor. Ja, den er sådan noget, den bliver nok større end den der. Men ikke, den er spild. Så det er det, der er positivt. Det siger den der, hende der. Meget der stor var den. Nej. Den er over 180. Eller 80 eller over 180. Jeg stod der ved den. Jeg har sådan en bitte tisse med. Der går mig her. Jeg er 1,86. Vi stod lige og tog billeder af den her. Overgang til Krav. Så holde den arbejdsgalopp til højre.
Så skal du da også starte. Hvor vi kan igen lige informere rytter og publikum om, at vi i dag har fået besøg af en fotograf af ridehesten nede på vores championatsbane. Hun er her til både 4, 5 og 6 års. Hvor er det efter? Billederne kan ses på ridehestens hjemmeside i morgen. Det er jo Blue Horse Sack. Nå, Blue Horse Sack. Nå. Det er svært at se. Støjle. Jeg har det lidt, hvor den render i en lunge. Men der bytter vi over til den anden side. Sprøjt igennem lang nøgle. Bare lidt indspillet. Holdet vi nu skal have ned til vores bane 2 ungheste 4-årschampionat er hold nummer 11. Tanja Rusovic, Anja Jeppesen og Ditte Gilkjær. Derefter har vi en lille pause, hvorefter det er hold nummer 12 med starttid 10:49. Michelle Weiss, Maria Sørensen, Sara English og Anna Natalie. Nej, den er fin. Jeg siger. Men jeg skal ud og se den, for det er godt nok svært at se for mig til. Jeg tror, man skal have ud og hænge med. Holdet vi skulle have ned til vores 4-årsbane er altså hold nummer 11. Tanja Rusovic, Anja Jeppesen og Ditte Gilkjær. Derefter har vi en lille pause til 10:49 Og det er først efter pausen. på bane 1.